Og Josefine Høgh, ja, hun er jo egentlig gift med Lasse Sørslev, men han er vist travlt på job i aften. Og Josefine er her altså med Søren Le Schmidt, og så kan man jo måske gætte sig til, hvor Josefines smukke kjole er fra. Og Josefine Høgh og Lasse Sørslev, de blev jo gift lige her inden årsskiftet på Fyn. Det var i Kerteminde, og der var Billedbladet til stede. Og hvis I ikke lige har set den reportage, så tune lige ind på billedbladet.dk på nettet og søg på Josefine Høgh og Lasse Sørslev. Det var et bryllup af de ekstraordinære. Der skete lidt af hvert, og boden så fuldstændig fantastisk ud. Og det var i en Marianne Karø brudekjole. Marianne Karø fra Aarhus. En drøm af en brudekjole. I aften er Josefine Høgh her på Hotel D'Angleterre i en drøm af en mørk kjole. Og Søren, nu har vi jo den her Josefine her i en kjole. Ved du, hvem der står bag den? Det gør jeg. Og hvad er tanken med det her mesterværk, som jeg ser det? Jamen prøv at høre, jeg elsker jo, når kjoler er forholdsvis simple, og det ikke er metervaren, der bærer kjolen, men at silhuetten og designet bærer kjolen i sig selv. Og det er det, vi har gjort her. Og så er der lige sådan en lille smule fræk med lidt kig til lidt mave og helt åben ryg. Og ellers sådan, sådan forholdsvis simpelt og lavet sådan en krebsjuset. Meget vellykket, Søren, som alt det andet, du står bag. Josefine, det har han gjort meget godt. Ja, det synes jeg æder med mig også, han har, hvis man må sige det. Og derfor har du valgt at tage Søren med i stedet for din mand Lasse, eller hvad? Godt bytte, ikke? Altså når nu det skal være. Lasse er på arbejde, så han kunne ikke være her. Så jeg vil sige... Så er det det perfekte bytte. Så vi sender lidt god energi til Lasse, der har chancen med at holde hele Danmark orienteret om coronavirus i dag. Ja. Er der mulighed for, at Lasse han måske kigger forbi senere? Ja, det, jeg skulle kende ham dårligt, hvis ikke han kigger forbi, men der er jo noget X-faktor og sådan noget, så han sender til lidt sent. Ja. Men jeg tror nok, han ender på dansegulvet senere, hvis der er godt gang i festen. Hvordan går det med dig og Lasse? I blev gift, fortalte jeg lige, mens du stod her, ja, for ganske nylig. Fantastisk bryllup i Kerteminde. Hvordan går det med jer to? Det går dejligt. Vi har 2 måneders bryllupsdag i dag, simpelthen. Og jeg er ude at lufte bryllupsskoene for første gang siden. Det er jo en dejlig anledning at gøre det i. Det går dejligt. Det er fantastisk at være gift, og det er fedt at drømme en masse om fremtiden, og glæder os til vores bryllupsrejse, så vi lever højt på det bryllup, vi nu. Det gør vi faktisk også. God fornøjelse til festen.